Jeg hedder Pelle, og jeg er faktisk 5,5 år gammel. Men ved I egentlig tænkt godt, hvad krig er for noget? Okay, det er noget med nogle voksne, som bliver så uvenner, at de skændes om, hvem er dem, der skal bestemme. Og så bruger de deres svær og kanoner og tanks og skyder, bruger de også. Men min bedste ven William og mig, vi kan også godt blive uvenner, men mest når vi leger med vores Ninjago Lego, fordi vi vil begge to gerne være Super Ninjago Lloyd. Først så siger William, han vil være ham, og så siger jeg, at jeg vil være ham, og så bliver vi rigtig sure på hinanden. Men når vi råber for meget, så siger min mor, at nu kan I kraftedme godt stoppe jeres larm, så er nogle små røvhuller. I skal fandme holde jeres kæft og slutte fred nu, for ellers så putter jeg al jeres Lego ned i blenderen, og så er I fandme mere færdige end døv tolk i Afghanistan. Det sagde min mor, men så stopper vi også lige med det samme, fordi min mor, hun kan blive rigtig, rigtig sur. Men de voksne, som er der holder krig, de stopper ikke. De stopper bare ikke. Selvom der er en mor, som står og råber på dem, så bliver de bare ved med at have krig. Men ved I egentlig tænkt godt, hvorfor der er krig i Afghanistan? Ved I det? Okay, det startede med en, som er der hedder Nusser Bin Laden. Han kom til at flyve ind i to tvillinger over i Amerika, og så blev amerikanerne, de blev så sure, så de skød Nusser Bin Laden ned i hans hemmelige hule. Men så blev Nusser Bin Ladens venner rigtig sure, og så lavede de en bande, som de kaldte for Talibanden, og de var hele tiden onde mod alle de mennesker, som er der bor nede i Afghanistan. De vil ikke have, at de gik i bikini, og de vil ikke have, at de skulle gå i skole. Og mændene, de skulle have lang skæg, ligesom julemanden. Men så kom en hel masse lande og hjulpede Afghanistan. Der kom kamerikanerne og også Danmarks hjælp med Danmarks land. De hjalp dem med at skyde efter Talibanden, og alle mulige mennesker og soldater, de døde, men alle var glade i over 20 år, fordi man få bikini på igen. Men nu vil alle menneskerne ikke hjælpe Afghanistan, ikke Danmark, ikke Amerika. De vil ikke hjælpe, for de siger, det er de ikke tid til. Men så sagde min far, at det er kraftedeme typisk at lade de stakke skedehyrder i stikken. Det eneste Joe Biden han kan finde ud af, det er at skide sin demente voksen blæ fuld med knoldet afføring, der ældre en gravballemand. Det siger min far, det har selv hørt. Og så kom Nusser Bin Ladens venner fra Talibanden. De kom tilbage, så nu skal alle damerne tage deres bikini af igen. Og de skal i stedet for have et tæppe på hovedet. Og drengene, de skal igen have langt skæg, ligesom julemanden. Jeg forstår det ikke rigtigt, men det gør min far. Han siger, hvordan var det lige, det var at høre børnelokkerministeren Jeppe Kofod sige, at Talibanden ikke findes i Afghanistan, samtidig med, at de langskæggede bjergtrolde stod lige uden for Kabul og rensede piberne på deres Kalinatskikov-rifler med deres omskårne sharia-pikke, er mere dumt end at høre en cykel, der bliver piftet. Det sagde min far, det har jeg selv hørt. Men så er det alle dem, som ikke og skyder, og som nu prøver at komme ud af Afghanistan. Men de kommer til at putte sig selv op på flyvernes vinger, og det er helt forkert, for de skal sidde inde i flyveren. Det er sådan, man gør. Men så falder de bare ned. Men jeg håber, at min ninja, Super Ninja Lloyd, han kan komme og hjælpe alle menneskerne i Afghanistan. Og hvis ikke han kan, så håber jeg i hvert fald, at der snart kommer en voksen. Hej!